Velkommen til denne læringsvideo, hvor vi vil gennemgå det at arbejde med Keynote og tekst af vores 2D-detaljer. Vi har vores detaljer fra tidligere, og nu vil vi gerne have lavet detaljen færdig med de informationer, som er tilknyttet de forskellige objekter, som ligger i templaten. Man vælger Annotate herop, og vælger man Keynotes, og hvis man lige klikker på pilen her, har man mulighed for tre kategorier: Elements, og så Material, og så User. Da vi har arbejdet med 2D-komponenter, er et 2D-komponent et element. Hvis du tager materiale, så går du ned og læser materiale på de forskellige bygningsdele. Og user, den er sin beskrivelse, bygningsdelsbeskrivelse, hvem der skal lave hvad, så man kan få defineret grænsefladerne. Vi vælger i det her tilfælde elements. Sådan her. Og så kan vi se, at når vi kører musen henover de forskellige elementer, som vi har tegnet med, kan vi se, at teksten kommer op med det samme. Og det er det smart ved at arbejde ved 2D-objekter, det er, at det er lynhurtigt at tekst sin detalje. Sådan. Hov, skal lige have ham der. Og så kan vi gøre. Sådan her. Så skal det selvfølgelig lige se lidt pænt ud, så vi gør lige sådan. Og sådan her. Så. Sådan. Og vi kan selvfølgelig fortsætte, fordi vi har jo flere. Vi har jo en krydsfiner, der ligger herinde. Og så har vi vores regel. Sådan her, og vi har vores gevinst her. Det gør, at vi skal tage ham herned. Sådan. Og vi har en dammspærre. Og vi har noget forskelling. Sådan her. Vi har lidt gips også. Sådan. Så på den måde er det rigtig, rigtig hurtigt at få tekst af sine detaljer. Det smarte med det her, det er, at den information, der er givet her, den ligger i et TXT-dokument, som er tilknyttet objekt, eller tilknyttet templaten. Sådan. Hvis vi lige skal vise, hvordan det virker, så kan vi gå op og tage vores tagrende herop, og så kan vi vælge vores keynotes, og så kan vi køre den hen under tagrende, sådan. Så vil vi se, at der kommer et spørgsmålstegn, og det er fordi, at der ikke er noget defineret noget information til tagrende. Så kan vi så gå ind og vælge metal, og så kan vi gå ind og vælge hvad skal vi tage, metal og stål, sådan her, og så diverse profiler, sådan, og så ligger der en hernede, der hedder tagrende. Klikker på den, tror OK, så kan vi se, at der kommer tagrende nu. Så hver gang, at vi kører cursoren eller musen med Keynote henover, vores tagrende, så vil det være den samme tekst, der går igen. Så det vil sige, at hvis man har en anden detalje, og komponenten indgår, er det den samme tekst, der kommer igen. Sådan. Skal man nu lave, hvis man har en anden tagrende, det kan være, den skal hedde tagrende 125 mm, går man ind i sit TXT-dokument. Det vil jeg vise her. Sådan. Og det er simpelthen bare en TXT-fil, og her ligger der alle de komponenter, som tilhører templaten. Og hvis vi så går ind og vælger vores tagrende, vi ser, den ligger her, så kan vi lave en ny, og den skal så hedde 05.02.1.24. Og så bruger vi tabulatoren, sådan her, og så kan vi skrive
afrunde 125 mm. Og så bruger vi tabulatoren igen. Sådan. Og så skriver vi 05.2.1. Og hvad er systemet så i det her? Jo, vi kan se, at vi har 5. Det er vores hovedkategori. Metal, stål og gips. Og hver gang vi har en underkategori, hopper vi en tak ned i strukturen. Det vil sige, der har vi 1 og 2. Og når vi så hopper ned på en tredje kategori, så får vi et tal mere. Så vores tagrende på nuværende tidspunkt her, hører til i kategori 2, som er metal og stål. Og kategori 1 i metal og stål, det var den her, det er jo profiler og diverse. Og så har den ellers et løbnummer. Og det sidste nummer herude, det er så det, den refererer til. Det vil sige, at i det her tilfælde refererer den op til det her nummer. Vi kan også prøve at lave en, der er lidt mere simpel. Ved at gå op her og så sige, vi har en her, der hedder projektspecifik. Og her kan vi se, hvis vi laver en ny her, så kan vi kalde den test. Og den refererer op til nummer 1. Så det vil sige, at når man åbner den, der hedder generelle krav ind i Revit, så vil man få 5 kolonner. 1, 2, 3, 4, 5. Og under kolonne 2, den vil så hedde test. Og den hænger så sammen med kolonne 1. Hvis så vi siger, vi gemmer lige den her. Sådan. Og går ind i vores Revit igen. Og så tager vi her. Keynote settings. Og så trykker vi reload, sådan her. Og grunden til, at den sagde duplicate value, det er fordi, vi har den samme information flere steder. Det vil sige, der står tekst, den samme tekst står to gange. Og så siger vi OK, sådan. Nu kan vi så gå ind og så sige vores tagrende her, og dobbeltklik. Og så kan vi se nu, at vores tagrende, den hedder 125 mm, sådan. Hvis vi lige skal tage den, vi kalder test, kan vi se op under generelle krav, som var nummer 1. Og den, der hedder 1.2, der har vi vores test. Vi vælger lige vores tagrende, og så siger vi OK. Så skal vi lige have vores view her. Den yderste, det er den yderste ramme, det er der, vi kan have tekst indenfor, og den inderste ramme, det er det der, vi skærer tegningen. Sådan. Så det er en rigtig hurtig måde at tekste sin detalje på. Og hver eneste gang, man bruger det samme element, indgår teksten igen. Så det vil sige, at næste gang, når vi bruger en T1-lægte på en anden detalje, har vi den samme tekst på. Det var lige det, jeg vil fortælle den her omgang omkring Keynote. Tak for nu.